Jo. Hvad så? Vi er endelig tilbage med en helt ny video her. You know, det er det helt nye klikskin på. Ser helt vildt fedt ud. Men ja, efter, jeg ved ikke, hvor lang tid har det lige været? Shit. Skal vi lige putte det på skærm her? Ja, det har i hvert fald været rigtig lang tid, siden jeg sidst har uploadet det. Så i dag, der tænker jeg, at vi endelig får lavet en video, efter mit editing-program har været helt kuk. Men nu, der tænker jeg bare, at vi skal være lidt chill, you know. Vi skal lige være en chill guy. Så hvad synes I, der er det mest chill skin? 2 der skins. Er det nok til at finde en chill guy? Det ved jeg ikke. Lad os se, hvad det kan. Jeg cutter lige til, indtil vi finder en chill guy. Hey! Jeg tror måske lige, at det her ikke ret chill. Guff. Det må I lige skrive i kommentarerne. Hedder det Guff eller Goff? Jeg ved ikke. Nu kalder jeg det Guff. Vi har simpelthen Guff her. Det synes jeg er et ret chilleren en. Og så skal vi jo selvfølgelig også lige have... Hey! Ikke copy my strike mig. Alt andet end at blive copyrightet. Hvorfor kan jeg ikke finde den? Hvor er den der chill? Nej, ikke copyright mig. Bro, okay, jeg giver op. Nord, tag dig sammen. Jeg skal ikke blive copyrightet. Nå, men i dag, der spiller vi bare... Skal vi sige, at vi laver en serie? Nu hvor mit editing-program endelig fatter noget. Så kan vi så sige, at måske bare sæson, så er det Road to Unreal. Jeg starter selvfølgelig i Platinum, fordi at, jeg cheater. Okay. Men ja, vi starter simpelthen i Platinum. Så jeg tænker bare, at vi hopper ind. Jeg skal lige have en chill guy. Selvfølgelig. Nu er vi i hvert fald inde. Og ved du hvad? Jeg har fundet chill. Ikke copyright. Det er så chill guy, boys. Chill guy. Man kan bevæge sig. Never mind. Hvor lander vi? Help! Nej, jeg kan ikke få minigun. Jeg spiller ikke spil 24 timer om dagen. Desværre. Jeg har den bedste lande, fordi jeg er det go. Crap. Snakker vi ikke om. Det cutter vi skud. Nej! Det gider jeg ikke. Det cutter jeg. Ikke lad sjov med mig. Okay. Det andet game, det snakker vi ikke om. Men nu sidder vi oven på et træ. Chill. Oh my god! Stop med at copyright. Så vi var her helt chill, guy. Nu skal vi være chill. Nu lander vi her. Vi lander der, fordi vi er... Men er man chill, hvis man er langsom? Sådan ligesom, altså... Sådan hvis man går langsomt, er man så chill. Det er man vel ikke. En af mine venner er den mest chill guy, jeg nogensinde har set hele mit liv, men han løber sgu som et flashback. A.k.a. den første video, jeg lavede. Han er sgu ikke chill. Han er det omvendt af chill. Okay, det her det er ikke chill. Der laver så mange. Jeg bare, please fight. Get the fuck out of here, bro! Det er så bitch! Okay, det snakker vi heller ikke om. Lad os prøve igen. Vi stiger 9% prime. Okay, vi dræber også en, der hedder prime. Full prime, jo. Okay, den her gang er vi chill. Stadig ikke copyright. Goddammit. Du er ikke noget. Jeg er slet ikke mere at dræbe mig selv. Okay. Chill nu, altså. Calm down. For look down. The baby's really calm down. Don't you die, everything's gonna be alright. That's gonna hold ya. Stadig ikke copyright på Eminem. Chill. Be a chill guy like me. Hush little. Indtil jeg ikke kan mærke min YouTube-historie mere. Yep. Det er like mig lige nu. That's gonna hold. Prøv ikke at synge. That would be appreciated. Jeg mener det, jeg skulle lige så synge igen. I cannot stop with the singing, boy. Jeg svæver på, at vi skal ikke stoppe med at synge. Jeg booker min egen ass. Jeg booker den så hårdt, som min mor gjorde. Min mor ville gøre, hvis jeg fik et F-9. Så hårdt booker jeg. I'm kidding. Stop med at synge, bro. Jeg har en idé. Look at this. Boom. Look how smart I am. Boom. Shit down. Yes. Come on. Endelig. Jeg dør ikke over spawn. Jeg er for god. Slipper jeg eller hørte det? Jeg er så sindssyg. Der var ikke det, der lyder. Men sidder jeg pusher. I'm pushing the kid. Stop. Halløj, Saus. Hej, Saus. Kom. Jeg får bukser, hvis du er. Så kom. Ikke kom. Jeg håber, at den snart brugen, hvis jeg ikke stopper. Lille barn. Den kan man lige gå. Man kan gå på vand. Det synes jeg nok, at jeg har set den i video. Yep, jeg hopper på. Men
gør det her, mister man får. Det her, det, hvis jeg dør her, så er jeg dum, ikke? Men altså, det her det er en test, fordi man kan jo ikke normalt få damage, ikke? Men fordi den laver is, har man så får damage. Det gør man ikke, men så får den jo den hele spil ud. Jeg bliver forvirret. Jeg stopper med at snakke. Havre! Så vi kunne komme op. Stadig ikke bandord. Fy. Daddy's gonna hold. Nej, jeg hopper snart. I mean it soon. I'm soon hopping the bro. Oh my god, you little dejlige person. Men det vil sige, hvis jeg holder agerskud, fordi jeg har brug for agerskud droppe. Jeg har agerskud lige nu. Ager. Det er sådan en halvsæt. Kom, this way. Bro, giv mig nogle agerskud. Skræk. Så, vi tager den 2 gange forbi. Så kommer man nemlig længere, har jeg hørt fra nogen, som der hedder live. Så vi direkte. That ain't making sense. Vent mig down. Hold op, kom så. Altså, in-game. Det har vi det. Rummen er væk. Where is bros? Shit, jeg vender på hovedet. Easy. Hørle. Det er sådan cirka det her. Hvorfor har vi været med? Fuck, yes! Endelig kom det. Hvad er medalje? Ej, et clean max. Men der er noget, jeg kommer ikke til. Satan, så skår til dig. Så skår til medalje, boys. Ej, jeg tror sgu, han er her. Den er for helvede! Altså, selvfølgelig er der en weirdo, der sidder et camper. Ja, selvfølgelig kan armen af lort til spillet. Vi kommer jo ikke op, dog. Vi tager det. Oh my. Det er, hvad man får hver rage kit. W's in the chat. Okay, jeg er selvfølgelig inde i gamet igen. Vi laver bootcamp dash strat til at der var en lille. Bare lige et game. Og så går vi tilbage til fuld login sweat mode. Eller bare chill guide. Ja, jeg tænker lige, vi tager en bootcamp dash, fordi jeg er sådan lidt en bootcamp dash. Jeg kigger. Ikke copyright! Nej. Så nu laver vi bootcamp dash strat double beats. Så kan vi måske også få nogle graphic cases for nogen, der er på bootcamp dash. Nemlig er så god til at bootcamp, som der er nok nogen, eller så er der nok nogen, der sidder og gamer, oh my god, 100 natten, oh my god, holy fuck! Jeg tror ikke, vi laver lige med bootcamp. Eller måske kan vi just call me maybe crazy. Jeg får en sense from power. Det er det sommer bootcamp dash strat. Jeg skal jo lave den der kobbel, hvis man står sådan her. Okay, puller sig ikke. Det er still some people. Let's try to kill those people. Eller der var sgu en sten. What a surprise. Jeg løb altid ind i et eller andet. Maybe it's wait a minute, jeg skal lige hurtigt gøre det her. Then I'm done and then pushing the push can. Strategy and men nu tænker jeg bare, at vi lige tager den der, og så sidder vi bare og laver bushcamp date til sådan noget. Gennem en pilosone her. Men altså, nu har vi fået, eller jeg tror faktisk, bushcamp date. Jeg kalder det bare bushcamp date, fordi der er en bush, og vi camper. Det er ikke noget date. Bare rolle. Ej, what a surprise. Jeg fik et chok. Jeg er chance for at blive med. Ej, forstår ikke, hvor meget. Jeg får et chok. Nej, ikke lige from behind. Wait a minute, I really bit attention. Hey, kom tilbage. How is it already over there? For helvede! Endelig! Hallo! Om inden for det siger, at vi siger, vi skal også. So he is not over. He just went out of them. He is still at the black market. You can check and then if he's rotte. Hvis jeg ikke er rotte herinde, ikke? Så gider jeg faktisk ikke at lave det. Hej, undskyld for, at jeg er så stille lige nu. Og hvor meget koncentreret der er. Der er ingen chance at sidde og kigge. For helvede! Men han har en hit, som giver sindssygt. Maximum. Ja, faktisk var det den her video her. En rank up, 27%. Men ja, det var, tænker jeg bare var alt for den her video. Og ja. Hej.